Hej og god formiddag, så vil jeg gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde velkommen til den her gennemgang af regnskabet for 3. kvartal 2022 fra NTG Nordic Transport Group. Mit navn det er Rasmus Køjborg, og jeg har fornøjelsen at byde velkommen til CFO i NTG, det er Christian Jakobsen, som vil tage os igennem regnskabet her, så velkommen til dig i første omgang, Christian. Og inden jeg helt overlader ordet til dig, så selvfølgelig også velkommen til jer, der lytter og ser med. I kan som sædvanligt stille spørgsmål, så det håber jeg vel, så tager vi dem undervejs eller til sidst. Og så optager vi selvfølgelig også præsentationen, som vi plejer, og så lægger den på forskellige platforme, så nogen ser det live, og nogen ser det med lidt forsinkelse. Men velkommen til jer alle sammen, og jeg vil egentlig give ordet videre til dig, så Christian. Værsgo. Tak, og velkommen til denne præsentation af NTG's resultater for Q3 2022, og tak til H.C. Andersen Capital og til Rasmus og Mie for at arrangere dette event. Og hvis vi går til slide 2, vil jeg for en god ordens skyld bede jer om at læse informationen på siden grundigt. Og hvis vi går til side 3, så er mit navn Christian Jakobsen. Jeg er Group CFO hos NTG Nordic Transport Group, og jeg vil i dag præsentere vores resultater for 3. kvartal 2022, som vi offentliggjorde mandag den 7. november. Hvis vi går til slide 4, ser en oversigt over de punkter, jeg vil komme ind på i dag. Først vil jeg gennemgå højdepunkterne for 3. kvartal, og dernæst præsentere de finansielle resultater på gruppeniveau og for vores to divisioner. Til sidst vil jeg knytte et par kommentarer til vores forventninger til 2022. Og hvis vi går til slide 5, ser I de vigtigste højdepunkter for 3. kvartal. Vi oplevede en række strukturelle ændringer i markedet i 3. kvartal 2022. En generel svækkelse af de makroøkonomiske forhold, hvor stigende inflation og mindre belastede forsyningskæder bidrog til et skifte i forbrugeradfærden på tværs af en række industrier. Det resulterede i en faldende transportaktivitet. I Road & Logistics divisionen oplevede vi en gradvis stabilisering af kapacitetssituationen i Q3, og trods de fortsatte kapacitetsudfordringer resulterede de svækkede markedsforhold i et mindre pres på forsyningskæderne. Det afspejlede sig et mindre fald på spotraterne i juli og august, efterfulgt af en lille stigning i september. I Air & Ocean divisionen blev Q3 begyndelsen på normalisering af de globale markeder for sø- og luftfart og kombinationen af faldende efterspørgsel samt færre udfordringer med flaskehalse især i USA og Asien, resulterede i et betydeligt fald i søfragtsrater på tværs af trade lanes. Raterne for luftfragt faldt ligeledes i samme periode, dog i et mere afdæmpet tempo. Og det var på trods af disse udfordringer, kan vi fremvise flotte resultater på tværs af begge divisioner i Q3 med tocifret vækst i både omsætning og driftsresultat. Vi fastholder vores forventninger til hele året 2022, som vi offentliggjorde sammen med regnskabet i den 6. maj 2022, hvor vi forventer en omsætning på mellem 9,7 og 10,2 milliarder og et driftsresultat på 700-750 millioner. Hvis vi går til næste slide, ser en oversigt over det vigtigste nøgletal for NTG på gruppeniveau. Det var som sagt et kvartal, hvor vi med glæde kunne fremvise flotte resultater på tværs af divisionerne, på trods af udfordrende markedsforhold. Nettoomsætning i 3. kvartal 2022 var ca. 2,8 milliarder kroner, hvilket svarer til en stigning på 51% i forhold til samme periode sidste år. Organisk vækst bidrog med 17%, og opkøbene af LGT og AL bidrog med yderligere 36% i kvartalet, mens valutakurseffekter påvirkede negativt med ca. 2%. Bruttoresultatet steg med 45% til 533 millioner kroner, svarende til en bruttomargin på 18,9% mod 19,7% i Q3 2021. Driftsresultatet steg med 47% til 209 millioner kroner i kvartalet, svarende til en driftsmargin på 7,4% mod 7,6% i Q3 2021, drevet af en flad udvikling i Road & Logistics divisionen samt et fald i Air & Ocean divisionen. Hvis vi går til slide 7, ser I en oversigt over de finansielle resultater i Road & Logistics divisionen. Divisionen genererede en nettoomsætning på 1,7 milliarder kroner i Q3 2022, hvilket var 24% højere end samme periode sidste år. Stigningen skyldte såvel opkøbsvækst, som bidrog med 7%, og organisk vækst, som bidrog med 21%, og var primært relateret til kapacitetstillæg, som blev introduceret i 2021 og 2022, for at sikre kapacitet og
eksisterende kunderelationer. Stigende spotpriser havde ligeledes en positiv effekt på den organiske vækst i 3. kvartal sammenlignet med 3. kvartal 2021. Bruttoresultatet steg med 20% til 338 millioner kroner, svarende til en bruttomargin på 19,5% mod 20,2% i Q3 2021. Marginudviklingen var primært drevet af stigende omkostninger til at sikre kapacitet. Driftsresultatet steg med 26% til 134 millioner kroner i kvartalet, og driftsmarginen forblev konstant på 7,7%. Conversion ratioen steg til 39,7% mod 37,9% i Q3 2021, primært drevet af en stigende profit på forsendelser samt øget effektivitet i kvartalet. Og hvis vi går til slide 8, ser resultaterne i Aeronautics-divisionen. Divisionen genererede en nettoomsætning på 1,1 milliarder kroner i Q3 2022, hvilket var 129% højere end i samme periode sidste år. Den organiske vækst udgjorde 7%, primært drevet af høj vækst i Polen og Danmark, der i et vist omfang blev lignet af faldende et fald i volumen hos enkelte kunder samt faldende søfragtrater. Opkøbet af EGL bidrog med 120% i kvartalet. Bruttoresultatet steg med 126% til 196 millioner kroner, svarende til en bruttomargin på 17,9% mod 18,2% i Q3 2021. Udviklingen var primært drevet af opkøbet af AGL, og hvis vi justerer for dette, steg bruttomarginen 0,8% sammenlignet med samme periode sidste år. Driftsresultatet steg med 109% til 75 millioner kroner, svarende til en driftsmargin på 6,9% mod 7,6% i samme kvartal sidste år. Faldet var drevet af en negativ udvikling i conversion ratio på 3,1%, primært på grund af de førnævnte udfordringer i markedet. Og hvis vi går til slide 9, ser I vores forventninger til 2022, som vi som nævnt opjusterede den 6. maj. Vi fastholder vores forventninger til 2022 om en omsætning på 9,7 til 10,2 milliarder kroner og et driftsresultat på 700-760 millioner kroner. Og med de ord vil jeg slutte den del af præsentationen, og så vil jeg høre, om der er nogle spørgsmål. Meget fint, Christian. Tusind tak for det. Jamen, der er kommet lidt forskellige spørgsmål ind her undervejs, også, som jeg tænker, vi kan prøve at adressere. Hvis vi prøver sådan at tage nogle af de sådan lidt overordnede, der var en sådan lidt i forhold til arbejdskraft. Vedkommende spurgte lidt om der kan skaffes nok arbejdskraft, og et spørgsmål lidt i tråd, men det er, om det er nemmere at skaffe sådan lastbilskapacitet i Europa i øjeblikket. Jamen, Der er stadigvæk mange på chauffører i Europa, men det er blevet nemmere at finde lastbiler. Vi er jo gået ind fra den her pakke, hvor vi fik den her return to home, som blev implementeret fuldt ud i april i år, hvor man måske tog et eller andet sted omkring 10% af den internationale kapacitet ud, og derfor havde vi jo virkelig svært ved at betjene vores kunder i Q2, men det kvæg, at vi ser, at volumenerne er gået lidt ned, jamen så er der kommet lidt mere kapacitet i markedet. Det er blevet lidt nemmere at få biler. Godt. Og Christian, så var der et spørgsmål om, hvad hedder det, jeres kollega, konkurrent, eller hvad vi skal kalde dem, DSV, de taler lidt om en nedgang i sådan en global økonomi, og der er en negativ påvirkning af transportmarkedet sådan ind i 2023, mener jeg, de har indikeret. Er det sådan noget af det samme, I ser også? Jamen, vi tror også, at det hele bliver noget langsommere. Vi er jo ikke makroøkonomiske eksperter, men det vi ser, det er, at volumenerne især i USA er gået lidt ned. Der har været der, og lige nu tror jeg, man ser i USA især en destocking af varerne. Der alle warehouses, de er fuldstændig fyldte, og folk har bestilt, fordi der har været så meget turbulens i supply chain, så har de bestilt alle varer i god tid, og det vil sige, at de har virkelig lagt på lager, og nu ser man måske en normalisering af supply chain, og derfor holder de lidt stille og tømmer deres lager, før de begynder at give nye ordre, så vi forventer også, at der er en slowdown.
Og sådan et spørgsmål relateret lidt til det, det er også lidt vedkommende at spørge lidt af, kommer I også til at gå lidt ned i gear sådan på væksten, og kommer I måske til at være mere forsigtige på M&A, eller kan sådan en, kan man sige, kan den slags kriser her også give lidt muligheder på, på M&A-siden? Jamen det er jo klart, hvis det bliver en krise, der er hård, så er der måske nogen, der kommer tæt på at brække halsen, og så vil de hellere sælge end at gå konkurs. Og der står vi selvfølgelig klar, hvis der er nogen, der kommer i den situation. Lige nu er der rigtig mange, der gerne vil sælge, og det er måske lidt på toppen af et marked, eller lidt efter toppen af et marked, hvor folk gerne vil ud. Og det er klart, det lægger vi også ind i vores modeller, når vi taler med folk, så det er ikke blevet nemmere at blive at komme overens med en eller anden form for normaliseret EBITDA eller EBIT, man kan lave en aftale baseret på. Men vi ser også, at allerede nu begynder sælgerne at ligesom se ind i, at det er ikke sikkert, at det var på det her høje niveau, man skulle der er fremadrettet og acceptere, at man skal diskutere en eller anden form for normalisering af den EBIT. Og vi lavede jo også AGL med en earn-out baseret på nogle tal, som de tjente i 2021. Og hvis de ikke opnår dem, jamen så får de ikke helt det de havde forventet for deres virksomhed. Det var jo også, fordi vi var lidt bekymret for, om AGL skulle trade lidt ned. Og vi har jo så set, at det AGL, der har været i vores bøger i 2022, har jo været noget over de resultater, vi ligesom lavede handlen på baggrund af. Så forløbig har vi jo haft en opgang i forhold til måske en nedgang, som vi var lidt bekymret for. Så vi forventer stadigvæk at kunne lave. Det kan godt være, at det er en lille smule sværere lige nu, men lad os se, om ikke om 3-6 måneder, om ikke at markedet det bliver lidt mere normaliseret, og folk derude kigger ind i nogle andre lidt mindre resultater, så kan det jo være, at vi kan lave en handel på det. Og der svarer du egentlig også lidt på noget af det spørgsmål, der var, Christian, fordi der var en, der spurgte her, om du sådan kunne give en opdatering på købet af AGL. Hvor lang tid er det? Er det sådan 6 måneder, ja, vi har ejet det nu cirka, ikke? Ja. Vi closer det i maj måned, og ja, når AGL løber efter planen, det er... Vi startede med at integrere dem på vores amerikanske platform, på deres platform, fordi de var de største, og så har vi en plan om at få lavet en enterprise-version af CargoWise One, og så ruller vi alle selskaber, inklusive AGL, ud på den platform, og det forventer vi er afsluttet senest midten af 2024. Og begynder du allerede at se det her nu på din sådan, kan man sige... Jeg ved ikke, om vi skal kalde det synergier, men sådan hele det her, hele flowet i det, altså hvis jeg sådan kigger på sidste år, tror jeg i Q3 havde I omkring lige under 4% af jeres omsætning fra USA, og nu er du næsten op, du er op over 20% og nærmer dig måske sådan en 25%, kan man sige, på den del, og samtidig din Air & Ocean forretning er jo fordoblet også hen over et års tid her, ikke? Ja. Er det noget, du kan se, at det sådan de der ting bider ind i hinanden, sådan at de kan tilbyde en, kan man sige, en mere komplet løsning måske til nogle kunder, der efterspørger det? Ja, helt sikkert. Og vi havde et management-møde i sidste uge med Air & Ocean divisionen, og et af de største fokuser, det var cross-sales, hvordan bruger vi, at vi nu har en stærk platform i Europa og en stærk platform i USA, og hvordan udnytter vi det, både på indkøbssiden, men også på kundesiden. Så det var, og det var meget positivt, så det har vi forventninger om, og vi har allerede set positivt antræk, men man forventer at se en del mere fremadrettet. Og så lige, jeg havde lige et par spørgsmål også til et par andre opkøb. Vi havde det her LGT Group opkøb også, hvor I skriver i regnskabsmeddelelsen, at det bliver udskudt lidt den her fulde integration, kan man sige. Ja. Kan du sætte lidt ord på det også? Jamen, men LGT er jo møbeltransport og har blandt andet også hjemlevering af møbler, og det vil sige, at der får du en sms fra os, at vi kommer med varen ind i på et eller andet tidspunkt i morgen eller kl. 10 i morgen, og nogle af de her værktøjer, det har ikke været en del af det, vi havde i vores fulde partlovssystem, og det var nogle features, vi skulle udvikle, og så derudover var der noget automatisering i det her, som vi sad, så
vi besluttede at lige at skubbe den lidt, så kom der også en Norge ind, hvor teamet skulle bruge 14 dage. Norge havde ikke noget TMS-system, der skulle lægges direkte ind. Og så røg der en lille smule, så det er selvfølgelig irriterende, at vi kom lidt bagefter, men til gengæld er den platform, vi får rullet LGT over på. Og ja, Finland går på her 1. december, og så kommer Sverige kort efter, og så er det den danske. Så vi er ærgerlige over, at vi ikke nåede det, men må også bare sige, at der var lidt mere i det, og til gengæld får vi også en rigtig stærk platform, når vi er færdige. Så er det der, vi står. Meget fint. I har jo også lavet et andet med mindre opkøb i Norge her i en forgangen periode. Kontinent Transport. Kan du sådan lige sætte lidt ord på os, hvad det bringer til butikken? Ja, jamen, det er jo et mindre opkøb, men det giver rigtig god mening, for nu kan vi tilbyde vores kunder, eksisterende kunder, kan vi tilbyde Norge med tæt på en full service pakke. Vi var der med en platform, der var meget fokuseret på Italien før. Nu har vi så resten af kontinentet på Norge, og nu har vi en rigtig fin platform, som vi selvfølgelig går ud og tilbyder vores kunder og siger, jamen, du er kunde på vores svenske og danske, og nu har vi den her service, og hvis vi har leveret god service til kunderne, jamen, så vil de jo gerne høre på, om hvad vi kan tilbyde på Norge, og det er jo nemmere at sælge ind på den måde, så et køb, vi er rigtig glade for, og det kører rigtig godt op i Norge, så det er vi meget tilfredse med. Godt, og så var der et spørgsmål her, Christian, omkring kraftigt fald på containerrater, har vi jo set, ser ud til at fortsætte. Er det noget, I kan udnytte? Er det også noget, vi har talt om tidligere, det her med, at I måske ikke fik, altså man kan sige, fordi raterne blev fordoblet på vej op, var det jo ikke, fordi jeres fee nødvendigvis blev fordoblet. Men jeg tænker så heller ikke, det går samme vej på vej ned, men kunne du prøve at sætte lidt ord på det også? Ja, der er ingen tvivl om, at alle er stort set blevet over. Jeg har i hvert fald ikke hørt om nogen, der forventede, at raterne skulle tage sådan et dyk, især på USA og Kina har vi jo set et meget stort dyk. Der er ingen, og det vi kan udnytte det på, det er, at nu mangler rederierne, de mangler container ombord på deres skib. Det gjorde de ikke før, og mindre speditører som os, vi havde sværere ved at få plads, end de store havde, og nu får vi så evnen til at få pladsen ombord på skibene, og som du selv siger, jamen, vi har ikke regnet efter, at raterne var $19,000, det var det, vi kaldte pass-through-omsætning, det vil sige, det var selvfølgelig noget, vi skulle fakturere, men det var ikke noget, vi fik noget ekstra ud af, og derfor faldt vores bruttomarginer jo også voldsomt på den konto. Og nu ser vi jo så også en mulighed for, at nu kan vi, ja, vi har også været voldsomt presset på at kunne holde vores produktivitet på medarbejderne. Fordi jeg måske skulle ringe rundt til 20 rederier for at finde plads ombord på skibene, så det, nu bliver det jo forholdsvis nemt, når de alle sammen har noget ledig plads, så kan man også nemmere optimere for kunderne, uden at skulle bruge meget, meget lang tid på det. Så det er ikke kun negativt, det er selvfølgelig nemmere at for en speditør at tjene penge, når priserne er lidt højere, men vi ser også en øget produktivitet, og vi ser også en øget mulighed for at måske lave nogle baskets, hvor vi kan få lidt mere rabat hos rederne. Ja, men der er et spørgsmål lidt her, det er lidt omkring det her, vedkommende spørger lidt, altså en balance mellem forsyningskæderne bedre, og dermed bedre priser til jer, bliver der også indikeret her, og også kan tjene gode penge på at hjælpe kunder, når der er pres på. Altså, hvordan ser du det sådan ind i 2023? Nu har jeg godt nok ikke guidet noget på 2023 nu, kan man sige, men sådan markedet generelt, kan man sige, hvis man kan tage det mere i overordnede termer. Så skal jeg jo passe på, hvad jeg siger. Ja. Vi ser, at især USA kommer til at køre med destocking, og I kunne Q4 og Q1, og det er selvfølgelig kun vores take på markedet. Vi har ikke nogen krystalkugle at kigge ind i, mens Europa har ikke været så helt så hårdt ramt. Den største del af inflationen har jo ikke været kerneinflation, det har jo været energiinflation, vi har set i Europa. Så den markedssituation, vi kommer til at se i Europa, bliver også noget afhængig af, hvad sker der på energisiden, og selvfølgelig er også afhængig af konflikten over i Ukraine.
Men på den anden side, som jeg sagde, road har vi er vores største ben stadigvæk i Europa, og det regner vi ikke med at blive helt så hårdt ramt, som man ser på Hanosien, fordi vi har set den her EU-mobilitetspakke, der gør, at vi skal sende 10% af kapaciteten. Den er væk i et eller andet omfang. Det kommer til at... den har bare betydet, at der var mangel på kapacitet i Q2. Der har også været mangel på kapacitet i Q3. Ikke på samme måde, men stadigvæk på nogle lanes. Og så forventer vi også, at der sker en eller anden form for balance i 2023, men ikke at markedet det falder meget. Meget fint, Christian. Vi er sådan ved at være igennem de fleste spørgsmål. Jeg havde lige et, vi måske sådan lige kunne supplere med her til sidst. Jeg ved, sådan en interessant kommentar, I havde i regnskabet. Det var det her med, at sådan nogle sektorer har I oplevet, at I nævner specifikt, hvis jeg lige skal remse dem op her, industrial, construction, e-commerce og furniture, hvor I har oplevet sådan lidt nedgang fra kundesiden af, hvor I så omvendt har oplevet noget medgang i forhold til utilities og automotives. Kunne du sådan overordnet knytte lidt kommentar til den kommentar, I havde med i regnskabet der også? Hvis man hører de største bilproducenter, så har de jo haft en venteliste på biler på op til 18 måneder. Og nu begynder de at få noget normalisering i deres forsyningskæde. Og vi har jo brokket os over, at vi lige pludselig har haft nogle af de her OEM's, hvor vi har 100 biler kørende på, og så med meget kort varsel, så siger de, at vi mangler den her del for at kunne producere, så har vi lige pludselig stået stille med bilerne og ikke kunne producere. Der sker en normalisering nu, og den her backlog, som bilfirmaerne har, den er de jo begyndt at arbejde ned. Så vi har i hvert fald en oplevelse af, at det er nemmere for, og de har sikkert også fundet gode løsninger, alle bilproducenterne på det, at vi ser ikke de her stop i produktionen og voldsom nedgang lige pludselig, hvor vi skal til at justere på en eller anden måde. Ja, og så utilities, jamen kvæg at energisituationen, jamen så er der rigtig meget affald, og vi har blandt andet noget walking floor, vi kører ud, hvor vi kører affald ud, og så renser man traileren, og så kører man almindelig palleteret varer tilbage. Og der har vi et stort pres på nuværende tidspunkt, så det er sådan lidt op og ned på de forskellige sektorer, men generelt vil jeg sige, så er der lidt mindre at lave lige nu, end der var i foråret. Meget fint. Tusind tak for det, Christian. Vi slutter af med ligesom det sidste her. Tusind tak til dig og NTG for at stille op i dag, og gerne. Tusind tak til jer, der har lyttet og så med, og en masse gode spørgsmål. Så tak. Tak.